Hey, what's up, everybody? It's your boy. Det er længe siden, vi har fulgt lidt på der for os. I'm ready. Jeg har snakket med min manager. Tanja siger nemlig, at vi skal at udgive det her fra 9,5. Så der er noget. Så det har jeg tænkt mig at gøre. Så jeg har i der for os 9,5 med Bravin, Rune og Kalle. Ingen har et win. Lad os se, om du får et win. Og Torhjel har en debut. Hey, lad os se, om jeg kan tage det her win. Og det vi laver, det er jo 9,5, så kig på neon. Men lige for en forklaring, vi laver 24 skills på 24 timer. Tag godt lige på listen, så kan I se, om I kan slå de her. Eller også vores sidste. Og husk at tjekke derfor 9,5. Hey, derfor is back, baby. Nå, Borvin, det er din tur for en gang. Vis, hvad du kan. Så er der point. Okay, Bravin, du skal også redigere. Philip og Thomas? Nå ja, det er de samme, der har lært mig at redigere. Ja. 2 point, Bravin. Så er de to, Rune. Hvad skal du lave? Jamen, vi er i gang med at lave ballondyr her. Det var sgu også fint med dig. Sådan helt rigtigt at lave ballondyr. Jeg tror, det var den anden vej. Det skulle så være omvendt, ikke? Men du får point for det, men det var meningen, at hovedet skulle være her. Ja, men det lykkedes. Der er en rolle her i hvert fald. Så er der point. Okay, Rune, så spil bold. Okay, Rune, nu spil. Ja, så er der point. Det er jo umuligt, det her. Du har fået point. Rune, du har fået point. Jamen, jeg skal lige have den ordentligt. Nå, ja, der er point der, eller hvad? Ja. Hey guys, jeg er klar til at præparere mit comeback, og jeg har tænkt mig at lave en southern accent. How y'all doing, man? I'm just chilling with my cowboys. Watching some... Fuck. Jamen lige meget, Kalle, du har fået point. Okay, Kalle, hvad vil du nu? Lære en sang udenad. Lad mig høre. Hold again by Atomic Kitten. Hør. If you see me with a walking down the street. Om igen. Ja, vi klipper det væk. Vi kører det bare. If you see me walking down the street, staring at the sky, dragging my two feet, you just pass me by, and it still makes me cry, but you can make me whole again. If you see me with another man, laughing and joking, doing what I can, I won't put you down, cause I want you around, but you can make me whole again. Looking back on when we first met, I cannot escape and I cannot forget. Baby, you're the one, you still turn me on, you can make me whole again. Time is laying heavy on my heart, seems I got too much of it since we've been apart. My friends make me smile, if only for a while, you can make me whole again. Looking back on when we first met, I cannot escape and I cannot forget. Baby, you're the one, you still turn me on, you can make me whole again. Så jeg spillede op on purpose for at spare tid. Ja, det er fint nok. Godt gået, Kalle. Så er der 2 point. Okay, prøv at vi nu skal signalere. Det er en bøssebold. Sådan, Bovin. Så er der point. Her bliver vi ved. Nå, Bovin, hvad skal du så nu? Jamen, nu skal jeg prøve at lave en sang ud af nade. Og det kommer her. Bia, mia, mia, bia, mia, bia, mia, mia. Bovin, hvad vil du nu?
Ja, men Christian, vi har jo lavet mad sammen. Vi har lavet pizza sammen, så i dag skal vi jo lave suppe. Du har det. Så er der point. Shit. Men hvad vil du nu? Så er der point. Og hvad vil du så? Han moonwalker! Ja, yeah, og er der god til det? Så er det, prøv at vinde. Nå, Kalle, så skal du lave mad. Ro i klippet. Så er der point. Det er så længe siden, at jeg ikke kan huske, hvad der skete her. Men jeg kan godt huske det nu. Det, der skete, var, hvad det hedder, at vi skulle lige lave noget mad, men Kalle kan ikke finde at lave mad. Så han løg igen. Så Kalle, minus point. Ikke noget point. Så Kalle, nu skal du jonglere. Lad os se, hvordan jeg klarer den her challenge. Ja. Sådan, Kalle. Ja, sådan der. Så maybe I could get a deal at the local circus sometime in my life. Maybe. Okay, Pabin. Nu synes du, du skal lave bottleflip. Fyld den op med vand. Jeg har faktisk en lille vedmål. Lad mig høre. Og hvis den peger 4 gange ud af 10. Så får du penge? Yes. Godt. Lad os gøre det. Ja. Yeah. Okay. Det var 1. Det var 1. Der står 9 tilbage. Det peger lidt på dig stadigvæk. Du kan godt bare vinde. Det peger på mig. Det peger på mig. Det peger på mig. Godt. 3 tilbage. Lad os se. Den ommer, den bruger vi ikke. Så du har stadigvæk... Hvor mange var det? Det var 3. Jo. Du har stadigvæk 7 tilbage, fordi det var, den kom i midten. Så er der 6 tilbage. Yes, det er... Så, yes, 5 tilbage. Fuck! Godt. Fuck! Shit. Yes, 1 tilbage. Du klarede det, Pauline! Yeah, så er der point! Yes! Fuck. Okay, Rune, hvad skal du nu? Hvad skal du? Ja, vi er i gang med bottleflip 3 gange i streg her. Der er sgu, jeg tror, jeg er meget vand i, men ikke sikkert. Så hælder du bare noget ud. Ja, der er sgu lidt ud af den, så lige lukker meget i. Stop. Jeg får aldrig 3 i streg med det her, jo. Der var 1. Fuck. Prøv at Jeg må overhovedet stå. Jeg tror, jeg smadrer den for meget på den nu. Fuck. Jamen, det er jo utroligt. Der er 1. Fuck. Det kommer til at tage lang tid. Jeg ved. En. Det er jo... Jeg giver op den der. Fint nok. Hvad siger Rune? Vi er i gang med at blande kort nu. Sådan. Så jeg kan ikke engang finde ud af, hvad fuck. Pik. Her er faktisk en svensk blanding. Jeg ved ikke, om du har hørt om den. Lad mig se. Det er så svensk blanding. Men ja, det er jo sådan bare at det her jo. Tæller det? Ja, point. Godt, super. Så laver vi ikke accent. Det er sådan meget prisking.
My name is Bond. James Bond. Er det ikke det der? Prøv at lave det nu. Nu er jeg lavet What the? Sådan. Og endelig et lækkert stræk, fordi Nutella altid tilføjer noget velsmagende. Nutella, det er godt at være sammen. Drømmer du om at sætte dit hjem i stand? Vi hjælper dig i gang med 20% Sindssygt! Okay, nu er det til beerpong, men vi har ikke nogen, så vi bruger den hat her. Gør det klar. Ah! Au! Min fod! Om! Den der. Åh! Lige på spidsen! Skal vi samle op igen? Samle. Godt. Vent lidt, ballerede lige ud. Ja, yeah, point! Okay, Kalle, nu er det tid til at spænde bold på fingeren. Lad os se, om jeg kan. Ja. Jeg er sgu boldmongol. Ej. Det må man ikke sige længere. Alle bliver krænket over alt. Sådan der, Kalle. Sådan der, så er der point. Det var hurtigt. Var det godkendt? Det var godkendt. Yay! Okay, Kalle, fingertricks. Nej, du ved ikke ligesom det her. Fingertricks, Kalle. Vis nogle af de fingertricks. What do you mean? Ja. Yeah. Okay, Kalle, sæt det til fingertricks. Okay. Sådan der. Hypermobility, huh? Ja, præcis. Point. Vi kører, hvad sker? Står vi på hænder nu? Står på hænder. Sådan, Rune. Det var legit. Sådan der, nemt. Okay, Rune, hvad nu? Jamen, nu går vi i gang med at jonglere med to boldgrønne, ikke, mand? Det tæller. Fuck. Ja, vildt nok. Fuck, det er umuligt, det her. 5 sekunder, Rune. Okay. Det må jeg synge lige med den fodene. Ja, undskyld gips. Det er fint, Rune. Du har fået point. Okay. Ja, så er der point. Okay, Rune. Hvad skal du nu? Jamen, nu går vi i gang med at prøve en moonwalk her. En rigtig Michael Jackson. Sådan der. Skal vi lige. Meget perfekt moonwalk, men. Så er det jo point. Yes. Vi går i gang med at lave robotten nu. Altså, hvor godt den ting, det er bare. Ja. Sådan, Rune. Det er fint. Yes, nemt. Jamen, nu prøver vi så at lave orm her. Jeg ved ikke, om det kan, men vi kan prøve. Altså, jeg kan se, hvordan den fanden foregår. Det er bare sådan. What the fuck? Det er fint, Rune. Den er god. Ja. Det skulle være svært. Så er der point. Jamen, vi går i gang med at sige 5 spanske sætninger. Den første. Skal jeg også sige, du ved, det hedder dansk? Nej. Okay. Monster es la mea bebida energetita. Mi gusta el pastel. Tengo pies grandes. Mes que un club. El fútbol es el mea deporte. Sådan, Rune. Easy. Robin, hvad skal du nu? Den kort. Ja, sådan. No. Fuldstændig fast starter på Midtjylland i det her fantastiske Champions League. Den her fantastiske Champions League. Så sådan, Robin. Han var en af de mest interessante spillere, men i dag, hvor han lavede pladsen for netop Isak, så kunne rotere sig ind over. Godt gået, Robin. Ja. Så er der point. Robin. Ja, så er der et point. Du er den bedste. Åh, Robin, så er der 12 point. Kunne jeg normalt gøre det med fuckfinger, men det er ikke. Men den her givet for meget finger. Til Jenny. Sådan, Provin. Må jeg lige se igen, Provin? Sæt på. Du er sgu syg. Sådan på, Provin. Jamen, vi går i gang med at lære alfabetet.
ud noget baglands her. Så jeg tager mig med her. Så jeg bare starter. O, Ø, A, Z, Y, X, B, U, T, S, R, Q, P, O, N, M, L, K, J, I, H, G, F, E, D, C, A, B. Venlig. A. Ja. Er det rigtigt? Nå ja. Det er den M på 22,54. Så det er jo ikke helt dårligt. Det tager jo lidt mere. Ja. Nå, Kalle. Tre på en gang. Lad os se, hvad du kan. Så er der moonwalk. Am igen, det blev gået lidt. Sådan der. Next. Roboten. Så er der ormen. Sådan der, Kalle. Så er der tre point i hus. Okay, vi har lige lavet. Lært Kalle, hvordan man laver ballondyr. Vi har lavet den her sammen. Really cool, men det her faktisk den her, jeg har lavet selv. Og det ligner langt fra alt andet end det ligner næse, hun snakker om, og det, yeah. Det skal være sådan her. Vi ved da, Kalle, du får point, fordi du skal nok lære det, så du får point for det. Muchas gracias para tu aplauso. 11 point. So you guys... Nej, jeg starter nu. So you guys, som har fået lidt træning i jojo, og jeg var elendig til det i starten, men lad os se, hvordan det går. Du har fået point, Kalle. Tillykke. Yeah. Okay, Kalle. 5 spanske sætninger. Hola, ¿cómo estás? ¿Cuántos años tienes? ¿Cómo te llamas? ¿Cuánto cuestan un billet por un vuelo? Siste. Tú eres muy agradable. Sådan, Kalle. Okay, Kalle. Stå på hænder. Alright. Let's see if I can. Sådan. Beatbox. Og redigere. Har gået på kortfilm. Sandt. 3 point i hus. Jamen, nu prøver vi at lave nogle fingertricks her. Så jeg tænker, vi tager lidt en timer. Ja. Og så. Billeder. Den tog hvad? 12,23. Peace out. Så jeg tænker mig at lave beer pong nu. Men jeg har ikke rigtig beer pong grus eller noget. Så jeg har bare valgt sådan gå med et par sådan diverse ting, der minder om kopper. Sådan nogenlunde samme højde det hele. Jeg har heller ikke rigtig tennisbold. Så jeg bruger sådan noget, der minder om tennisbold også. Men ja, det skal jo nok blive interessant. Jeg ved ikke sådan, det virker jo fint nok også, Danne. Jeg burde nok lige tage på flere af dem her. Så er det bare lige. Fuck. Hvordan gik den ikke? Der var der en der. Så har vi lige en ekstra her. Pick. Nå, jamen, det var en. Done.
jeg bare lige resterer den her. Fuck, jeg er skrald. Det er svært, når det ikke er rigtig tændt, men prøv at sætte sådan lidt. Ja. Pik. Ej, det var i. Oh shit. Jeg skal også stå mig, for jeg købte dem op med vand, det er jo lærligt. Bortekast. Men det er klart, de røg alle sammen ud med det. Så er det bullshit. Den der, to tilbage. Ikke. Jeg er egentlig, hvor fanden sidste det, jeg tænkte mig. Og det var, who cares? I don't care. Technical difficulties, så kæmper jeg for kræfter med noget. Prøv igen. Oh, nej. Jeg kan ikke se lortet. Sådan der. Og så prøver vi lige igen. Fuck. Oh my god, jeg glemte at starte timeren. Men jeg kan se, hvor lang videoen er. Bare tage ud på det. All done, one take, eh? Men fuck, hvor er det ikke i? Det var sindssygt. Jeg ved, hvorfor spiller jeg her. Jeg skal ikke begynde, det er sådan en kvart om lorten af den. Altså, det er også dumt. Men, who cares? Magt er det. Om jeg orker det her. Det er jo for spænding. Så er den måde, jeg ved ikke, hvor fanden jeg tror, jeg mærker, at jeg har kun to kaster gangen. Det er fandme helt røg i helvede, sætter. Hvem er I? I'm there. Fuck no. Want to go? Så den der dårlige kop der. Hvor lang tid tog det? Det var... Gør det vel 5 minutter? Så jeg ved ikke, om den bliver udtaget, men det må vi sætte på. Okay, Kalle, tid til en cocktail. Get ready for my special. Nej. Ikke på kamera. Ikke på kamera. Jo, on camera. Kalle, du får pointe, hvis du ikke viser det på kamera. Okay. Jeg løg. Kalle har ikke, kan ikke finde en cocktail. Hvad er det, hedder? Han tror, han har fået pointe. Han har ikke fået pointe for den her. Kalle, du bliver ved og ved med at være dum. Jamen, jeg tror, det er den tid, hvor vi begynder at beatbox. Så det skal nok blive fedt. Igen. Fuck. Ja.
Hold kæft, hvor det der akavet. Ja, ja, fint nok, cookies. Det er beatbox, hov. 26 sekunder, 80. Så yes, yes. Hvor vi nu skal have spanske sætninger. Gentag efter mig, ikke? Ja. Si, senor. Si, senor. Amigos. Amigos. Puta, puta, Real Madrid. Puta, puta, Real Madrid. Despacito. Despacito. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Sådan, Pravin, så er der point. Okay, Pravin, nu skal jeg lære dig, nu skal du lære dig røgring. Rolkiv. Ben, det var Ben. Jamen, jeg er meget der er Ben, der behøver røgkiv. Shit. Okay, Pravin, røgboble. Det var sgu da, der var mig, der er været, der er med røgboble. Legit, så er der point. Okay, Pravin, nu skal du lave beatbox. Christian, vi har også fået point for det, for vi har gået, vi har lavet noget, vi er glade for. Ja, nå ja, beats, ja. Ja, det får du også point for, så det er fint. Okay, Pravin, du skal stå på hænder nu. Ja. Sådan, Pravin. Jeg vil give Pravin et point til, for han har faktisk en accent i forvejen. Så Pravin, du er op på 18 point nu. Ja! Tid til alfabetet baglæns. Okay, Kalle, tid til at bede det baglæns. OSYXWVTSRP O. Dem Q. Dammit. Jamen. Vi skal se. Så jeg hele søge igennem, men se, det er bare et lille cut. Smæk, jo, det er sagt. Det er fint. Jamen, nu er en cocktail nu, så har man vodka. Så hælder vi en stærk. Sikkert. Det er egentlig fint. Altså bare billeden som helst sportsudvand ovenpå. Og det er jo bare det. Okay, Kalle, sidste alfabet er baglæns. O. Ø. E. S. Z. Y. Hvorfor? O. Ø. E. Z. Y. B. W. Den X. O. Ø. E. S. O. Ø. Z. Y. X. M. Da. Fuck it. Okay, Kalle, tid til alfabetet baglæns. O Ø E Z Y X W V U T S R Q P O N M L K J I H G F-E-D-C-B-A. Sådan, Kalle. Kalle, men det hedder, vi tager et sidste point, så du er på 18. Og så, det du skal, vi har ikke nogen, vi gider ikke lave beerpong. Det er så desværre, så du kører, du tager den der bold der, og kaster den derop i vasken. Hvis du rammer 3 ud af 5 gange, så får du point. Lidt længere væk. Super, ja, det havde jeg ikke set. Lidt længere væk. Lidt længere. Bare lige der. Kom så. 1, det var ja, det talte. Godt.
ned. Ramte den. Det er detal 2. Det talte ikke. Kom så. Et for... Sådan der, Kalle. Så er der point. Anden point. Yes. Du har gjort det. Godt gået. Okay, Rune. Jeg vil du kan, nu skal du lære at redigere, men jeg vil sige Photoshop til også. Men du får et point for, for redigering, fordi du har photoshoppet noget for mig, så, så har du point der. Super. Men Rune, hvad skal du nu? Nu går vi i gang med body flip. Kan vi ikke lige bytte side? Jeg kan lige bytte side, jeg kan ikke se dig. Skal jeg sådan længere frem? Nej, jeg kan jeg ikke sidde der, så, jo, fordi yes, ellers kan jeg ikke se dig. Giv mig det der. Ja, vi går i gang med body flip. Du ser godt ud i lyset. Jamen jo tak, jeg ser altid godt, ikke? Ja, præcis, Mathias. Der var jo en liste. Følte du kommet til speed, det her photojob. Rigtig meget. Men den er lang, altså som hel. Fuck. Sæt og rulle, Rune. Kan I lige gå ud og finde mere vanding? Ja, værsgo. Tak igen, Rune. Yes, let's go. Får aldrig tre streg på den her. Du må gerne lige støtte den, hvis det endelig skal være. Ikke sådan der, men du vil. Nej, det... Tæt på. Fuck, et ordentligt kast. Åh nej. For fanden, jeg var sådan halvt om halvt. Jeg føler, du kommer tættere og tættere på, når du har lært det. Den står sådan... En. Fuck! Hvorfra? Ah, stadigvæk helt forfra. Altså, jeg tror det værste er, hvis man får sådan en tur. Ja, yeah, det har nogen prøvet. En. Nej! Det er meget næst. Nej. Spasser. En. Der er en. Fuck. Den skal bare være rolig, når du får en, og så skal du bare... Jeg synes, den er sådan hver gang næsten. Altså Rune, jeg vil give dig pointet, hvis du kan lande på toppen. Hvis jeg kan lande på toppen? Ja, sådan, ja. Og det... Den er jeg med på. Jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg gør det. Ja. Der er jo sindssygt meget stor, jeg skal den her. Det er for meget. Okay, det er umuligt at få den til at lande på toppen, jo. Ja. Ej, det er... Drop det. Og vi bare lige. For helvede. Jeg tror ikke, jeg kigge. Jamen, jeg får stress i det her. En dag. Sådan bliver alt for hype hver gang det er. Ja, præcis. Det tænker sådan, jeg... Ikke, så bare sådan, wow, shit, man. Ja. Og så der, man... Fucking fuck. Jeg støtter med benene eller sådan noget. Fuldstændig umuligt på den her vinkel af. Fuck.
Ja! Yeah! Tæller det? Ja, ja. For satan, mand. Så er der point. Okay, nu er det tid til, at Bravin skal tage det sidste af Staffers 9,5. Godt. Jojo, Bravin. Se her. Lige til, Bravin. Om igen. Fuck dig, Jojo! Du skal fandme ikke grine dig, ellers var dig. Du skal skrive på dig. Hvad er det, jeg siger dig? Ah, kom så, kom nu for helvede, du er alt for langsom. Der er masser til på, hvordan han har 13 timer tilbage. 13 timer? Okay, jeg er sandt. Så er der point til Bravin. Et eller point. Okay, Bravin, så skal du save. Christian, jeg har været med til at lave den her. Det kan jeg ikke lyve om, så point til den. Okay, Bravin, nu skal du lave en cocktail. Cocktail? Ja, det var den der. Så skal du sige, skal du huske, at du skal sige, at du skal lave Bravin Special? Nå ja, nu skal jeg lave en Bravin Special. Nej. Det, jeg bliver det her video bliver altid begrænset, hvis video er den special. Så du får point nu, det er godt nok. Okay. Ja. Jeg kan godt vide, hvad det var, men det tror jeg nok ikke, vi må sige her på YouTube. Ikke på YouTube. Nej. Ikke på YouTube. Og så skal du lave Ormen. Ja, det er hurtigt, Bravin. Ja, det er faktisk et orm, sådan det er jo betegnet nogle steder, så ja, point igen. Så er det tid til alfabet baglæns. O, E, X, A, B, C, D, F, G, H, U, N, M, N, L, M, N, P, Q, R, S, T, U, V, W, U, V, U, T, S, A, B, C, D, F, G, H, U, N, M, N, P, Q, S, R, S, kommer nok til at klippe i den her. Ja, det gør jeg også. Det, vi tager et i en. Q, R, S, P, O, N, N, M. Den kan se det. Hvorfor ryger den stadig? Sensor på 18 år. Ja. Sådan her spændende, så filmer der. Sådan der, ikke? Klar, Bravin. Ja. Start nu. O, Y, A. Nej, vent. Okay, start nu, Asbjørn. Okay, nu skal vi sige Bravin, nu er det tid til den sidste. Alfabet er baglæns. Er du klar? Hvad for en alfabet? Det her alfabet. Baglæns. Skal jeg sige baglæns alfabet? Alfabet? Nå, okay. O, Ø, A, S, E, Y, X, W, E, V, U, T, S, R. Det er så helt forkert, Bravin. Det er helt forkert. Q, P, O. Bravin, stop. Det er helt forkert. Men nu? Du er helt forkert. Og jeg deler det op. Bare læs, ikke? Det er helt rigtigt, det her. Vi klipper det op. Bravin, nu skal du sige alfabet baglæns. Er du klar? Skal jeg sige alfabetisk? Baglæns. Baglæns? Ja. Åh, for helvede. Hvorfor fanden har du også skidt mig lort af dig? Nå. O, Ø, A, Z, Y, X, W, V, U, T, S, R, Q, P, O, N, M, L, K, J, I, H, G, F, E, C, B, A. Det er sidst, du glemte det til D. D. Prøv igen, forfra. O, Ø, A, Z, Y, X, W, V, U, T, S, R, Q, P, O, N, M, L, K, J, I, H, G, F, E, D, C, B, A. Jo, 30 point! Shut up! Jamen, lav to mere. Altså, vi går i gang med at jo nu. Altså, jeg kan det. Yes. 20 point, Rune. Yes, super. Nice. Vi går i gang med at lave noget mad nu. Lave noget pasta med kødsovs. Ja. Sådan min gamle opskrift, min bror. Så jeg tænkte, at vi bare går i gang. Yes. Yes. Jamen, vi er i fuld gang med at lave mad her. Bare lige prøve en kød. Yes. Og så pasta til at koge. Yes. Han har brugt alt min pasta, så er der bare mad. Så mad til masser af tid i hvert fald. Ja. Så er det også til aftensmad i morgen, ikke? Ja, præcis. Tror du, der er nok kød?
Ja, saksen. Jeg plejer at lave kun én pakke hjemme hos mig. Sådan en lille pakke, ja. Sådan der. Ja. Hvor mange gram er det? 500. Jamen, så er det nok. Det er sådan, ja, det er 1 kilo. Ja, præcis, ja. Hvis man skal jeg fundet ud af, hvis man skal træne, ikke? Har jeg set på YouTube, ikke? Så hvis du endelig skal spise med noget pasta og kødsovs, så skal du stændig spise kødsovs med pasta. Du ved, masser af kød og lidt pasta, og selvfølgelig fylde med grøntsager. Præcis, ikke? Præcis. Og vi laver den så billig som muligt. Præcis. En SU-udgave. Ja. Så. Også fordi, at når man det er jo pasta, der bliver kulhydrater i den kødet. Ja. Så hellere bare fylde lidt pasta og så masser af kød, hvis du skal være sund. Så kan du ikke spise kød. Og så masser af grøntsager. Ja. Gulerødder og alt muligt. Har vi overhovedet nogle grøntsager? Nej. Så vi gør en sådan, ja. Vi laver sådan en, ej, du skal se Felix, ikke? Han kan ikke finde pasta og kødsovs. Han laver, han putter ikke engang det her i. Det skal ikke passe med kødsovs, så. Det er sådan, bruger han bare kød heller på pasta, eller hvad? Ja. Kan man da ikke. Man kan ikke engang lave pasta og kødsovs, har jeg fortalt mig. Det er så nemt, altså det er bare, du koger din pasta, bruger noget kød, eller det der i, whoopty, done. Det er så simpelt. Jeg forstår det heller ikke, så det, jeg tænker, hvordan gør du? Så jeg har lovet ham, at en eller anden dag, så laver jeg det lige for ham. Ja. Fordi det er hans livgør, åbenbart. Jamen, det smager også fucking godt. Det smager også godt, og sådan, det er sådan noget, alle kan lide. Ja, det er sådan noget af det bedste at finde, jo. Okay, kød, det er stort set brun nu. Så vi hælder det her op, vores pastasovs basilikum. Og det er jo... Og så rører vi lige rundt. Prøver lige. Vi er stadig ikke helt færdige, fordi der er noget der, som vi ikke fik brugt med op i. Så her der er stadig sindssygt meget inden, ikke? Så jeg plejer at gøre her, lige putte en lille shot vand i. Man kan også bruge mælk. Ja, mælk er faktisk 100 gange bedre, men det har vi ikke lige nu. Det er så vældigt. Ja, præcis, ikke? Og så lukker vi den. Bare kan ryste den godt og grundigt. Fordi så får vi det hele med. Sådan der får vi så meget ud af som muligt, ja. Og det er jo smart, når der er på Øsø, ikke? Skal du også bruge krydderier, som er det der? Jo, men lige der skal vi lige have det igennem her. Hvordan skruer vi ned på den der? Hvordan skruer vi ned? Vi trykker. Nå, det ser allerede godt ud, Rune. Mm. Jeg tænker, vi begynder at blande nogle krydderier i. Salt der og peber der. Så vi har... du har også kaj. Har jeg kaj? Det vidste jeg ikke. Fuck det. Okay, vi tager... Det er måske lige lovligt meget salt. Jeg vil ikke putte så meget salt i. Det skal jo smage noget. Ja, sådan der, og det er ikke for brugt, det rører jeg lige over, fordi man skal huske at passe sin salte. Ja, det skal jeg ikke lige det der. Man skal salte sin pasta, ikke sådan der, lige lidt mere. Fordi altså, den skal smage noget, jo. Præcis. Okay, så er salt i. Så tager vi vores peber, det er der. Må jeg så bare bruge en teske i sådan cirka hver af. Men jeg kan også bare gøre det her, fordi jeg slår i for opvask. Sådan der, det er cirka fint nok. Ned med det. Jeg kan godt mærke, at jeg var sulten. Jeg prøver lige hurtigt lidt rundt, så det bliver blandet. Nu tager vi noget oregano. Fordi det skal vi også have. Det er sindssygt fod. Oregano er bare foderen. Det er altså også på pizza, bare ikke mad. Præcis. Altså generelt, oregano, basil, kommer timian, ikke? Det er en gylden kombo. I tænker sig, at I skal også købe timian, det har vi ikke råd til. Ja, men du ved, altså man er nødt til at spare, så vi må leve med de ting, vi har her. Ja, præcis. Hvor har jeg kaj hen? Den står lige oppe i her. Det har jeg ikke set. Skal vi have noget paprika og noget kaj? Ja, jeg har aldrig prøvet det, når der er kaj i spaghetti med kødsovs. Det smager faktisk ret fedt, fordi den gør den lidt stærk. Okay. Ja, nu er det her. Det bliver meget sådan øjemål her. Det vil sætte, som du gør, det skal bare smage godt. Ja, altså man kan altid suge i smagen til, ikke? Ja. Sådan der går vi lige den tager vi vores kaj her. Sikkert mange, der synes, jeg er mærkeligt for at putte kaj i en kødsovs. Men altså, en gang til, at det smager fucking frød. Godt. Noget med det. Så er det ikke til at køde, ja. Det er sådan egentlig det. Lad os gå i. Super. Vores pasta med kødsovs, den er færdig. Den ser faktisk ret frød, så jeg tænker, vi bare prøver at smage lidt her. Prøv at få det hele med. Perfekt, jo. Nu skal jeg smage, før du får pointen. Ja. Det er klar. Åh,
Rune, din bedste pass, så kryds, jeg har fået i mit liv. Mm, det er perfekt, ja. Ja. Så er du på en. Jeg er klar. Rune, din bedste pass, så kryds, jeg har fået i mit liv. Mm, det er perfekt, ja. Ja. Så er du på en. Nå, Rune, vil du fortsætte? Nej, jeg tror, det er fint. Ja, 21 point. Godt gået. Ja, det er sgu meget imponerende, synes jeg selv. Ja. Sådan. Du har faktisk slået alt for den originale 9'er. Ja, ej, det er ret imponerende. Ja, også Markus. Så må vi håbe, den holder her også. Ja. Nå, Kalle, vil du lave flere? Jeg siger, jeg tager af. Arrivederci. Så... Ja, trummevirvel tak til hvem, der har vundet den her derfor os. Det er uden tvivl Bravin. Bravin har vundet sin første Derfors. Vi gemmer præmierne til Derfors 11. Det er Derfors 11 show, så vær nødt til at glæde til det. Så vær nødt til at se Bravin, der har vundet sin allerførste Derfors. Det var sgu også på tide, Bravin. Like og subscribe.